tak for mad. Kom nu i gang. Nej, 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 for den dusende. Bandet skal jo stå, så det bliver en modtagelsesceremoni. Kom her ned med jer. Gå lidt til sidevandet, så vi kan komme frem. Ja, kom med. Kom med mad her. Den, jeg tror, vi må stille op. Sådan noget lille, sådan her. Her eller... Nej, for den dusende. Altså, man kan jo ikke læse skriften. Vend det dog om. Og så... Vi må hellere gå op her. Pas nu på, venner, I ikke kommer i vejen for hinanden. Og kør noget videre. Kom så op. Og lad dig gå lidt kvikt. Skal vi så skynde os lidt, så vi bliver færdige. Der skal jo gerne være fyraften. Ja, det er fint, folk. Det er godt. Og så vi ses. Adios. Og så lidt af barnen her. Pas nu på, når I kører mig ned. Ej, tossehoveder. Nå. Så er vi her. Jeg må da gå med de andre. Nej, tak. Jamen, så kig ind en anden gang, ikke? Det er godt. Nå, brugsmand, du gør rigtig noget ved det. Ja, for julemanden kan være her hvert øjeblik, det skal være. Og så snart han er der, så har vi turisterne, og så skal der laves grunker. Ja, det er det. Og du har både postkort og sådan, hva'? Ja, han er jo ikke kommet endnu, så jeg er selv krydet i en kostyme og har ladet mig fotografere rundt om i byen, så turisterne kan se, den er rigtig nok. Ja, ja, det er jo nede ved kirken. Og bare det er foran stationen, det her. Ja, og det store, flotte her, hvor julemanden står og reklamerer for brusen. Fidusen er brusen. Ja, det er flot. Ja, og så er der jo også lidt reklame i det, samtidig med, at det jo er et almindeligt postkort. Ja. Og på den måde betaler turisterne selv for reklamen. De skipper alt sammen. Ja, det er jo det, det gør. Nå, jeg må videre. Tak for det alt sammen, ja. Fifi. Du er vores bys store søn. Ved næste sognerådsmøde vil jeg foreslå, at der bliver rejst en statue af dig ved gadekæret. Ah, det er næsten for mærkeligt. Ja, den sag skal ikke diskuteres, Fifi. Helt fruen. Ja, farvel. Statue. Brues julerensdyr B. Til julens juletræ. Brues julerensdyr B. Nå, er det rigtig rensdyrgødning? Ja, absolut kun den ægte vare. Nå ja, vel. Fifi, tak for alt. Kom nærmere, kom nærmere. Til julens juletræ. Brues julerensdyr B. Til julens juletræ. Brues ægte julerensdyr B. Ja, hold så kæft, man. Ja, grav selv B. Fyld en pose fra en tiger. Grav selv B. Fyld en pose fra en tiger. Jeg har så derfor, hvis sognerådet kunne komme op i morgen tidligere og hjælpe med at sortere julemandens breve. Nej, ja, så vil det også være lettere for mig at gå til, når han så kommer. Klokken 9 om morgenen. Men husk, det er kun os, der kender planen. De andre ved jo nok, at julemanden kommer, men de ved ikke, hvorfor han kommer. Nå, vi ses. Ja, Fifi, sognerådet skal være der på pletten. Jeg vil gerne også have lov til at sige dig tak for alt det, du har gjort for Holm Urstrup. Ja. Jo. Du ved godt, min søn Poul Erik. Nå, ja, det er ham, der studerer entomologi inde på undervisningsstedet i København. Ja, han kommer hjem, Fifi. Han kommer hjem til Holm Urstrup. Næh. Jo, jeg har fortalt ham om alle de muligheder, der nu bliver her i byen. Og så han dropper studierne, og så åbner vi sammen nede ved stationen et grødudsejl. Ja, det var lækkert en god nyhed. Ja. Jeg har altid ønsket sådan en forretning, hvor der stod Karl Ane Olsen og søn. Ja, du skal ikke have gjort alt det her forgæves. Næh. Statue. Ja.
andre også. Der er to stykker tilbage. Slut. Færdig. Så er der ikke mere. Ja. Er de så blevet mætte, Lunde? Ja, det ved jeg ikke. De ligner nogen, der aldrig bliver helt mætte. Jeg kender det godt selv. Egentlig meget, det er meget fikst med fiskene på tørste tid. Godt set, egentlig så havde jeg troet, at de der hunde, de bare spiste, hvad der lå sådan rundt omkring i naturen. Hvad? Ja, det kan jeg godt se. Det er sådan. Lunde forresten, hvad er det for egentlig for noget, det lille hus der? Ja, det er, altså, jeg tror nok, det er lidt ligesom et køleskab. Altså bare omvendt. Det vil jeg da se. Øj, den hule! Den er meget større indeni end udenpå. Ja, er den virkelig? Måske kunne man sove her i nat. Det er nu ikke mange fisk til alle de hunde. Det kan ikke være til hele vinteren. Ej, Lunde! Hvad er der? Der er mad til os også. Er der ris? Så kan jeg lave grød. Nej, det er bær. Julemanden var samlet. Jeg tror, det er sort bær. Og så har han gemt dem herinde til hele vinteren. Hvor er det lækkert. Jeg ville nu hellere have haft det her ved ris. Man kan ikke lave risengrød af bær, vel? Nej, men man kan tøbe dem op og komme dem på gemyses brød. Ja, men hvis det er færdigt. Ja. Ja, den kommer du. Oh. Ej, Lunde, kom. Ja, kom så. Det er lækkert brød og gemy her. Mm. Og det smager godt. Ja. Men ved du hvad? Lise! Ja, herre! Se, hvad Lunde og jeg har fundet. Hvad er det? Jeg siger det ikke. Jo, sig det nu. Det er bær. Nej. Åh, er det ikke sortbær? Jo. Nej, hvor har du fundet dem henne? Ej, det var ligesom meget Lunde. Ja, men sig det nu. Der er sådan en hule med mad i udenfor. Ja, altså maden er indenfor. I hulen. Udenfor. Den må jeg se. Nu kan jeg vise dig den. Ja, kom. Tak. Jamen, det er myse. Ja, skipper. Kamiko. Ja. Tak. De er stadig ikke sådan helt i orden, hva'? Nej, desværre. Jeg kan altså ikke rigtig finde ud af, hvad det er, jeg gør forkert. Tror du, børnene bliver glade for sådan en? Ja, jo, fordi det er jo tanken, der tæller. Ja. Hvor er herr Mortensen? Han er nede hos Luffe. Skal vi se? Ja. Ja, jo, ser du Luffe? Du er jo vant til det hele heroppe, og du kender det hele, så kender du vel også den legetøjsmaskine, ikke? Hva? Ja, det tænkte jeg nok. Men vi kan ikke få det apparat til at virke. Se nu den her bamse for eksempel, ikke med elefantsnabel, og jeg mener, det er da forkert, ikke? Men vi kan ikke få den maskine til at lave næb. Og så var det, vi tænkte, at du måske havde set julemanden. Hvordan han gør. For skipper, han vil jo så gerne have det apparat til at virke, ikke? Og skipper, han er der i grunden sådan en rar nisse, det er han. Og jeg vil jo ikke sige noget ondt om skipper. Nej. Nå, ja. Så er det vist sagt, hva? Ja, nej, jeg vil ikke sige det. Nej, for skipper, han er jo så. Hvad laver du, Mortensen? Hvad? Ingenting, kære. Undskyld, kære skipper. Men her, du glemte at sige her. Nå. Herr skipper. Nej, det var skipper, der sagde Mortensen og glemte at sige herr Mortensen. Herr Mortensen. Jo, men altså, hvad laver du? Ja, jeg sad og fik mig en fornuftig snak med Luffe. Ja, hvorfor har du bamsen der med ned? Den snakker måske med mig. Jeg ville høre Luffe, om den kunne se, hvad det er, vi gør forkert. Altså, søløver har da ikke forstand på maskiner. Luffe er meget klog og sådan dygtig. Ja, det er rigtigt nok, ikke? Den har ikke gjort noget forkert, så længe jeg har kendt den. Nej, det er rigtigt. Det er et sødt lille dyr. Ja, Luffe. Du har en snude, der er våd af vand. Og en hale, der er ligesådan.
Du giver hals, når du gør, når du bjeffer. Og knurrer, der knurrer så godt som de kan. Du har en pels, der er så blød, fordi så kan du hygge dig indeni. Og du luffer dig med dine luffer. Det gør du, fordi du ikke kan sige luffe, luffe. Du er den sødeste søløve søen har set. Du er så villig som sne, når det ikke har sneet. Du er til vand og til pjasken, du er til sild og til smasken. Du er så kær, du er til klap og til kæl. Luffe! Du er min yndling søløve sæl. Luffe! Du er min yndling søløve sæl. Jeg kan godt lade dig mere, men der er så mørkt. Jeg henter en lygte. Gemiser! Ja? Se! Skynd dig, Puk, hen til andre. Ja, skynd dig. Skipper! Lunde! Herr Mortensen! Jeg tror, herr Mortensen er nede i kælderen. Kamikker! Ja. Jeg har jo kamikker på. Nå, ja. Det har jeg jo ikke. Nu, herr Mortensen. Jamen, den vipper, broen der, den vipper. Altså, det er en ganske almindelig hængebro. Det er en vippebro. Jeg selv siger, den vipper. Herr Mortensen, det kan godt være, den gynger lidt. Så den gyngebro. Jeg bliver her, man kan ikke forlange af mig. Jeg er en ældre nisse. Herr Mortensen! Ja, herr Mortensen, der kommer en stor ballon. Jeg tror, det er A38. A38? Ja. Åh, jeg smuttede bare lige over. Det må være A38, der kommer for at hjælpe os. Måske er der ris med. Ja, måske. Ja. I makra. Hvorfor? Vi må ned og tage imod. Hvordan sidder mit slip? Lunde, hvis du vil spænde slæden for hundene, og Puk, du hjælper Lunde, og Skipper, du hjælper Gemyse. Javel. Med hvad? Hvorfor? Hvad skal Skipper hjælpe mig med? Ja, det vi må bare, altså aktivitet. Vi er i højeste beredskab. Vi må ned og tage imod. Vi må gøre jeg noget. Jeg har med din frakke. Ja. Jeg hjælper hende. Javel, ja. Se, jeg burde jo skrive en rapport, men det har jeg ikke tid til, så jeg vil, jeg tror, Lunde, er vi ved at være? Jeg tror, jeg vil starte med at sige, velkommen af 38. Nej, her af 38. Jeg drømmer tit om Holmult og Peden by, der gør mig så glad. Byens navn er Herre og Snart. Jamen, det er en helte ryne Samaria. Jamen, Hvad er der? Hvor har alle mine brev? Det er jo bare blevet til halen. Hvor er breven? Alle mine brev. Mor! Thank you.
Jeg burde jo nok have skrevet velkomsttale til A38. Jeg kunne jo ikke vide... Det er jo ikke sikkert, at det er A38. Det er A38. Ja, med ris. Ja, jeg kan jo kende ballonen. Den er værre end til den, vi kom i. Har din mor aldrig sagt, at der findes andre røde balloner end præsten? Selvfølgelig har hun. Det er ærligt talt, det mindes jeg nu ikke. Der er jo ikke nogen ombord. Sluder! Det er A38. Skal vi være? Jeg vil godt æde min gamle hue på. Ja. Nej. Jeg vil godt æde mit gamle slips på. Ja, det er A38. Kom, det er en aftale. Ja, ja. Og hvad vil du så? Ja, jeg har jo ikke mere skæld. Nå, nej. Hvem kan det være? Hun er 38. Skønt, ja. Kom nu! Altså, kom lidt mere tempo på, vi. Jeg synes, vi skal. Det kan ikke gå, snørker. Bare den ikke forsvinder for os igen. Nej, nu. Det må vi igen. Nej, det forsvinder igen. Hurtigt, hurtigt. Så, kan du fordybe det? Hvad er det? Skal vi ikke heller? Det gør vi jo. Ja. Se, sig nu, hvad det er, det engang skal. Nej, det er det, vi skal forhindre. Kom, huk. Vi skal hellere se, hvad det er. Kom, skynd dig. Hold nej. Skynd jer. Ja, vi er jo ikke maskiner. Herr Mortensen. Ja, kom og jeg. Kom og se. Ja, nu kom. Hvad er det? Lysen passer det. Slips. Det kan være fra A38. Slips. Ja, der bevares ved. Hallo, du skipper. Hvad er der i? Nej, det er jo alle julemandens breve. Ja, dem, der skulle have været i postbudets sæk, i stedet for alt det hals. Ja. Se, hvad der hænger her. Det er et brev til Nissebanden fra A38. Nå, læs højt, det myse. Ja. Altså, skal vi ikke vende med at læse det, til vi kommer hjem, og så se at få læset det her? Nå, ja. Ja, jeg tror også, at Mortensen fryser. Vil du låne mit halsterklæde? Så, så slæver vi hænder, og så læser du ikke, Lunde. Altså, herr Mortensen, kan du ikke hjælpe lidt til? Jeg spiser. Tror du, det kan være der alle sammen, Lunde? Jeg tror, vi får fyldt hele slæden. Kom. De er flotte. De er sådan glitre. Hvordan er de havnet herude midt på fjordisen? Der er flere kilometer ind til land. Det er nu svært at vælge, hvilken en, der er flottest. Nå, det er vist også lige meget. Ja, kommer I med det sidste sæl? Hvor her, Lunde? Det er godt. Lægger du den bag, skipper? Ja, det godt. Og lægger du den midt på, den myse? Ja. Sådan. Så kan det ikke falde af, vel? Skal den ikke ligge omvendt? Det er så det ikke vælter af. Godt, så har vi dem alle sammen. Så. Nå, skal vi køre? Ja. Ser du, du er på læsset, Mortensen? Du ser lidt træt ud. Overhovedet ikke. Dammer! Skræmmer! Det er ikke særlig godt her. Har I set den her sten? Er den ikke flot? Nej. Jo, den er. Se, den glitter. Ja, ikke? Ærligt talt, man sidder rejsesfuldt. Okay. Nej. Hør dog ordentligt. Lunde. Ja, undskyld. Hvad er det, du har fundet, Huk? Det er sådan et stykke klippe. Der var to. Midt ude på isen.
Det var da mærkeligt. Oh, jeg ved ikke, hvad min ryg siger til det her. Det gør så... Der er nok bare nogen, der har tabt dem. Det er nok en slags lykkesten. Tror du det? Slipt! Jeg sidder ikke ordentligt. Jeg vil sidde ordentligt. Helt. Men så er der måske en eller anden, der savner og kommer tilbage for at lede efter. Nå ja, det er synd. Så må den nok heller lægge sig. Jeg løber lige tilbage med den. Nej, du bare kast den tilbage, hvor du fandt den. Okay, men det er langt. Man sidder bedre i en gyngestol. Jeg ville ønske, der er det dog med gyngestole i Grønland.